Det blev kastet lidt rundt herinde, hva'? Hvem skal du? Ja. Kameraet? Ja. Der er masser af bøger at læse i. Gammel pintaskamera. Prøv. Sorry. Så de her gamle diskette her. Hvad? MS-DOS Basic. Prøv lige at tage det over mit kamera. Det sker der her. Der er fyldt med computer, hva'? Ja, det er sjovt nu. Det skulle man ikke tro, at sådan et sted her. Nej. Det er vel også hernede alt muligt. Herovre. Der er også det sker der, det gamle. De gamle mønter her. Det bor her. Hva? Det er meget lækkert, det bor her. Gammel støvsuger. Der er, der skal være der. Der er en dejlig køkken her.
Jeg har ligget sådan en grønlig stol midt i det hele. Okay. Og der ligger også et spejl her. Og pis og nummer. Ja, der er computer her, kan jeg se. Vi skal se, hvad jeg gør herovre. Hvad fanden er der sket herude, man? Der er stadig tandbørste herude. Og en lille badekar. Ups. Prøv at gå op. Jeg er oppe. Hvor fanden er du kommet op her? Er du noget godt? Ja. Jeg tænkte det nok. Jeg skal lige klare det her lidt sammen. Jeg synes, det er lige meget. Der er util her hen. Styr det helt sammen med hende. Der. Der er computer over det hele her. Åh, hvad fanden? Åh. Kom, det er tør. Der er sådan en vipsebo her. Gammel lidt. Gammel garderobe her. Hvad? En gammel garderobe her. Gammel tøj. Jeg kan stadig godt lide det der. Du er også bare gået ved hovedet derinde, hvor nej, jeg røgte nogen dør. Hvorfor? Det ved det heller ikke. De har også lagt den der lampe der, så man, når man går ned, så man får den lige i hovedet. Det mest ideelle lås, man nok går baglen her. Åh ja, okay. Jeg har ikke fået op med min lommelygte, det kan jeg godt se.